CIMAC er Danmarks største maritime uddannelsescenter. På CIMAC kan du blive maskinmester, skibsfører eller skibsofficer. Vi er derfor både maskinmesterskole og navigationsskole. Sammensætningen er en stor fordel, da man allerede i studietiden til daglig er vant til samarbejde og netværk på tværs af forskellige ansvarsområder. Alle uddannelser er professionsbacheloruddannelser. Med en maritim uddannelse har du gode jobmuligheder både til lands og til søs, når du er færdig. Jeg er Lisa, jeg går på den duale uddannelse her på stedet. Og det er en god uddannelse, fordi der lærer man både om maskinen og om broafdelingen på skibene. Broafdelingen synes jeg er rigtig godt, fordi der lærer man en hel masse om navigation og meteorologi og alle de ting, man ikke regnede med, man ville lære om. Så er jeg også en af de 50 piger, der går her på stedet. Det er rigtig godt. Vi har en lille pigehold, som mødes en gang imellem, og så snakker vi om vores erfaringer, som vi har lavet til søs. Når man ikke forestiller sig, at man kunne sejle hele sit liv, er der også rigtig mange muligheder i shippingbranchen i landet bagefter. Jeg hedder Kasper. Jeg har taget uddannelsen på CIMAC som skibsfører. Grunden til, at jeg har valgt uddannelsen, er, at den er meget altidig. Du veksler mellem teori og praksis. Du får en masse ledelsesfag. Du har rigtig gode muligheder, når du er færdig. Studiemiljøet her på CIMAC er rigtig, rigtig godt. Vi har tutorordninger, der er engagerede lærere. Vi har fredagscaféer med fester og farver. Vi har arrangementer, som er løb. Vi har roning. Vi har en masse foredrag med folk udefra. Og det gør, at hele skolen er en stor enhed faktisk.